Dy næste gang. Ja, Dy næste gang. Dy, bejder, Dy! Bejder! Limek, du er nødt til at gå lidt længere ned. Limek, pas på, at bliver fikseret. Der er en baner også. Du er nødt til at være den bæreste, du kan holde øje med. Der er en baner, Dy! Besse, der skal han helt ud. Der må du bare presse ham ud. Der er en, der er nødt til at presse det her, altså. Der var ikke lov til at løbe der. Ja, på. Bare kom! Kom igen! Jeg er klar på, at der kommer den. Besse, fald ind, du skal dække af her. Besse, hold op! Hurtigt, begge ind! For fanden. Drenge, kom nu lige! Dy! Hurtigt! Ikke buser! Han skal ud først. Ja. Overgår, hvor fanden overgår? Ja, det er det, som tror jeg. Limek! Du er nødt til at blive meget mere tilbage. Det nytter ikke det der. Limek! Fald nu med! Fald ned! Det er dig, der bærer som mand for helvede. Ja, tiden er i gang. Hurtigt, Besse! Ja. Ikke nok med det der. Du er nødt til at blive tilbage hele tiden, Benja. Nej, Benja! Rolig! Benja, bliv central! Du er nødt til at dirigere. Nej. Tom baner. Thomas ind. Vent lidt. Kom op, bedst, Silop. Ro på, Thomas. Kom med, Jonas! Ja! Pøller. Gutter, hold øje med det. Du skal stænge. Ja, det er Tom. Hvad? Godt, Besse! Hvem tager Besse næste gang til? Jeg ved det ikke. Bare mød ham så! Ja, bare vente. Ro på! Lad dem stå her, lad dem stå her. Kanon, Besse. Og de kommer over straks med begyndelsen. Lige med glam holder. Og hold ham ret vendt. Der må ikke komme den rundt på dig. Godt shot. Godt, Besse! Godt pøller, mand. Og Benja, fortsæt. Kom, Tom, luk det. Hold lige Jensen i forhold. Ja, den ud. Louis. Drenge.